What up, boys? Vi er back igen. Back igen. Det er sådan en blanding af dansk og engelsk. Men anyways, nok snak. Nok sniksnak. Lad være med det. Vi er Helene med. Hej. Hun er her, og det er for at få flere visninger. Ja tak, jeg har hørt det alle sammen. Jeg ved det, jeg ved det. Så er det tak. Okay. Og hun ved det godt selv. Det er det vigtigste. Hun ved godt, at hun bliver udnyttet. Ja. I det her forhold her. Yes. Eller altså i videoen. Ikke i... Jo. Anyways, har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på utnice.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Vi skal i dag åbne min Food Champions Rewards og lidt andre ting, også som jeg basically bare har gemt op, så yeah. Her vi har player picks, vi har selvfølgelig de tre Food Champions player picks, og så har vi de her, vi fik for at, ja, også for Food Champions. Og så har jeg faktisk også lavet det her. Jeg har i hvert fald lavet et eller andet player pick. Jeg tror, det her det var fra en SPC, hvor vi får sådan en 85 plus rated spiller. Så ja, lad os bare komme i gang. Er du klar? Ja. Godt. Du skulle lige finde ud af, om du er klar. Jeg forstår ikke helt, hvad der sker. Vi tager det, som det kommer. Helena, nu skal du se her. Vi har de her player picks her. Der kommer nogle spillere frem, vi skal vælge. Og du har allerede luret det her rating system. Så det er egentlig ikke rigtig sjovt at være sådan, hvor du skal tage den, du tror er bedst. Fordi du kan videre bare kigge på tallet. Den fandt du rimelig hurtigt ud af, sidst vi lavede sådan noget her i hvert fald. Det var ret nemt. Ja, så vi starter ud med at lave nogle af de her almindelige standard player picks her. Og hvad altså? Nå, du tænker på navnet. Nachos. Lad os tage den næste. Jeg fik et rigtig godt player pick i dem her engang. Det her, folk er meget. Hvad synes du, ham her ligner? Jeg er godt spørgsmål. Hvad synes du, han ligner? Ikke nogen. Jeg synes, han ligner virkelig meget Charles fra Brooklyn Nine-Nine. Det kan jeg faktisk godt se. Er det ikke rigtigt? Jeg har tænkt på det så tit, og nu er der endelig en, jeg kan dele det med, for jeg ved, du har set serien. Der er sikkert også mange af jer, der har set det. No. Du kan få lov til at vælge de to næste. Så du trykker på kryds. Og vi får valget mellem... Der er Kea igen. Han er der faktisk igen. Skal jeg tage Kea? Meget gerne. Bravo! Ikea, bravo! Så vi først fik vi ham bare som i den random, hvor det var lånekort. Og nu fik vi ham rent faktisk bare. Vi fik lige det fucking Future Stars kort. Fuck, hvor det nice. Det er formentlig der til sikkert lige der. Er han sjældne guldspiller? Yes, sir. Det var de andre også, skal lige sige. Men stadigvæk... Okay. Portugiser jo. Altså, du tror virkelig, jeg har ikke noget ting på portugiser. Der er jo lige noget for dig lige der. En god gammel portugis. Jeg kan forstå simpelthen, hvor du har den idé fra. Jamen, jeg prøver også at vise en billede af Joao Felix, og jeg tænkte sådan. Nu er der mest en Chelsea-spiller, der er portugiser, som hun tænker, Wood Smash. Nej, du er egentlig ikke rigtig stor fan af Joao Felix. Okay. Vi tager Ruben Dias. Dias, selvfølgelig. Let's go. Ja, og portugiser. Ja, lige præcis. Get the ass out. Eller Dias. Ja, anyways. Du fortsat, hva'? I don't know. Jeg ved ikke engang, hvem der er i Team of the Week. Den her uge her, faktisk. Det glemmer jeg hver uge. Han er jo ikke pæn. Nej, ikke rigtigt. Ikke rigtigt. Men altså, du tager ham. Okay. Ja. Var der med, du ville sige? Nej. Jeg har så mange gode jokes. Nå, vi har jo... Huawei derhenne. Mario. Huawei Mario. Og så har vi Sepulveda, som han jo hedder. Wow. Anyways, vi har den sidste spiller, og please, et eller andet decent her, yay. Ja, ham skal du ikke tage, for ham har allerede fået én gang. Der er faktisk kun én. Ja, lige præcis. Brandt, ja. Big up til Julian Brandt. Han er lidt... Jeg ved, I appreciate den derude. Jeg ved bare, I gør det. Nå, jamen, det var her med høsten, i hvert fald for første halvdel. Hvad var mere? Yes, tror du, vi er færdige efter 8 minutter her, brødder? Så hvad, jeg skal have noget af det her, mand. Når du tænker over det, altså, vi fik noget godt foder. Ja, vi fik det IKEA. Vi fik IKEA, lige præcis. Vi fik hele IKEA, faktisk. Ja. Så nice lille... han er fra 2005. What? Han er yngre end mig. Du kan se, vi har sådan cirka 34 pakker. Jeg ved ikke, om vi kommer til at åbne dem alle sammen, eller heller ikke dem alle sammen, vi kommer til at vise. Vi kommer selvfølgelig bare til at vise, hvis der rent faktisk er noget godt i dem. Så lad os komme i gang. Lys. Wow! Okay, det var ikke sej. Han skudder sådan en med sammen. Den her video er bare sådan, Helena der roaster fodboldspiller i 10 minutter straight, altså. Det kan jeg bruge lang tid. Ja, det har måske sådan en lille idé, faktisk. Lille guldspillerpakke. Er det fordi, der ikke er så mange spillere i, eller fordi de er små? Nej, det er sådan et oprigtigt spørgsmål. Ja, det er det faktisk værst ved det hele, at det er et oprigtigt spørgsmål. Jamen, det er fordi, der er bare rigtig mange fodboldspillere, der er lavere end mig. Ja. Og inde i mit hoved, der ville det give mening, at man kunne samle dem alle sammen i en lille fodboldpakke.
Ja, det er her, du får de små spillere, nemlig. Woo! Lige præcis. Der er lys! Det er... Fabian! Hey, vi gik viralt på et klip, hvor vi fik ham. Kan du huske det? Eller viralt, det er måske lidt voldsomt. Er vi gået viralt? Det var det der klip på TikTok, hvor jeg siger, vi får Philip Faber. Og så sidder du og fortæller mig sådan... Åh, men han er lige stoppet sig med det igen på bikoret. Ej, så det du siger er, at sådan en situation, hvor du er virkelig ond over for mig, er gået viralt. Ja, det er præcis. Oh my god. Nej, det er ikke noget. Men det er meget sødt, du. Jeg kan godt lide, du sådan giver... Men det er fordi, der kom lys, jeg troede, han skulle være god. Ja, men det, altså, det er bedre end nogen andre ting, jeg har fået i hvert fald. Så den får du. Hvad er der en, der hedder BC Pakke? Ja, World Cup. No. Jeg elsker, hvordan alle de her videoer, det er basically bare dig, der bliver sådan totalt excited over alle mulige... Altså ting, som vi som FIFA-spillere bare slet ikke tænker noget, som helst over. Du flækker bare grin. Det hedder basic. Challenge spiller. Der er 83 plus, Helena. Oh my god. Oh my god, det ligner en walkout. Oh my god, Helena. Det er fucking sindssygt, det her. Vi får Trent Alexander. Let's fucking go. Alexander Hamilton. Endnu, hvis vi fik Alexander Arnold. Woo! Hvis vi tager Anders Schwarzenegger. Woo! Så du kommer lys frem, men du kan se kameraet. Bare ikke. Nej, Lina. Stop. Fordi det kamera så kommer skævere ind på. Åh, shit, han er hvide tænder op. Ja, altså det er det alle siger omkring ham. Han har de hvideste tænder ever. Det er ikke selvfølgelig, han smiler med tænderne hele tiden. Pissirriterende type. Ja, lige præcis. Sådan en, der bare har definitionen af tandpasta-smil. Ja, virkelig. The Pain. Jeg kan prøve at se, hvad han hedder til fornavn. Memphis. Memphis Depay. Nej, okay, bare det var ikke sjovt. Helena, ja. Vi har en 50K-pack, vi har en 125K-pack, og vi har en Team of the Week-pack. Resten af pakkerne bliver til en anden video. Det kommer. Trust me. Okay. Og ja, vil du have æren? Ja. Hello. Er du åbne? Den første. Okay. Nu skal der være hype. Come on. Boo. Vi fik ikke engang et fucking board som den bedste 50K-pack. Ja. Boo, ærligt, boo. Mega meget boo. What the fuck is that? Frit. Værsgo og åbne den næst sidste, the penultimate pack. Oh, den går skævt ind, Helena. Den går skævt ind. En portugiser! Og det er Ruben Dias. Ham her, vi har lavet for. Ja, lige præcis. Nu har vi ham bare to gange. Hvor bliver han af? Der kommer han. Det er det, jeg siger, at vi er nu rocker. Det er fordi, så går spilleren frem, han kommer gående. Fuck, hvor nice. Og han er untradeable, og vi har... Nej, undskyld, han er tradable, og vi har altså en untradeable, så vi kan rent faktisk gemme ham her i klubben, eller vi kan sætte ham på transferlisten og gemme den anden i klubben. Helena, vi er officielt noget ved vejs ende, og du skriger af glæde, kan jeg mærke, fordi du gider ikke at være her. Ja. Vi har en Premium Team of the Week pakke. Den aller sidste, vi får 3 garanterede informs igen. Jeg aner ikke, hvad der er i Team of the Week. Så fuck it. Take it away. Lad os se, om vi får noget godt i den sidste. Helena, tak for at være med som altid på kanalen. Meget værdsat. Du er super sød. Vi elsker dig alle sammen. Du er super dejlig. Vi håber ikke. Ja, lige præcis. Vi holder super meget af dig. Så smid like for at vise, hvor meget jeg holder af Helena. Boring. Subscribe, hvis I vil se mere her på kanalen. Og jeg kan sige en tak, hvis I med alle sammen. Hej. Peace out.